Hej alle sammen, velkommen til denne video. I dag spiller jeg Party Animals sammen med min ven Arthur. Nej! Aben Arthur. Okay, lad os starte. Bro, jeg er ikke en abe, jeg er en goose. Basically det samme. Nej, bro. Det er okay, hvis du kalder mig for and, men hvis du kalder mig for abe, så er du mærkelig. Actually, back in the good old days, dogs were dinosaurs. Ej, guys, jeg har noget at recommend at gøre. Skru ned, hvis I hører den her lyd her. Altså, hvis du gør den der lyd, ikke, så censorer jeg det. Okay. Så, giv mig den her. Jeg dræber dig! Okay, Hvordan er det mig, der væltede af det der? Og vent, blev du knocket out? Ah! Dropkick! Au! Au, du dropkickede mig. Hjælp mig! Nej. Bro, please, du kan ikke bare dræbe uskyldige dyr. Nej, du har ikke set det. Fuck, det der så sjovt ud. Du fyrer jo bare. Nej, fuck dig! Ga. Nå, okay, du kan ikke fange mig så. Jeg løber ligesom jeg gjorde, da jeg fandt en black, Du fandt en billet person. Ah! Hvor fuck er du? Du kan ikke bare freaking kaste mig ned i... Okay. Uhi, du er så dårlig. Men jeg har ikke fundet ud af noget. Du er lige kommet ud af suicide, gør du ikke? Nej. Det er noget andet, jeg ikke har fundet ud af. Jeg må lige holde der våben, så kan vi fight. Hold up, der er et andet galt her med lyden. Så må du hurtigt fikse det her med lyden. Wait, hold up, bro. Jeg sagde hold up. Boah! Husha! Bitch. Push up! Sådan! What? Get shit on, bitch! What the frick? Hey! Animal abuse. Bro, hvorfor laver du Arthur? Animal abuse. Faktisk, jeg vil gerne se, om man overhovedet kan komme op her. Hvad? Chris, man kan gå videre ud af mappet. Okay, Arthur, bare på grund af det der, bare på grund af du vandt, så dropkicker jeg dig! Men jeg kan dodge dig. Okay, det var et ret dårligt spil. Nej, bro. Jeg brækker min nakke, det er rigtig godt ud. Ja, okay. To be honest, det er kind of. Nej, jeg hader det her. Actually, this is the best map in the game. So if you want to shut the F up. Hvad? Kun fordi du ved, hvordan man spiller det. Nej, bare fordi du er dårlig til det map. Hold da så fandme de kæft med, at jeg er dårlig til det map. Det er du. Prøv at se, jeg kan bare klatre op. Du fandme ikke. Ja, okay. Farvel. Ja, min. Oh no! Nej! Men jeg skulle lige til at sige, at jeg faldt ikke ned. Hjælp mig! Hjælp! Nej. Dropkick! Jeg pupper på dig. Get shit on! Jeg kan ikke shit på dig. Kom her, skål. Kom her. You can't under me, bitch! I know how to dropkick! Vent, nej, jeg har min skål, jeg kan ikke klatre. For Martin, hvis jeg stod før dig. Gør du altså? Hvordan tager jeg den her op? Hvor er du? Farvel, Chris. Hvor er du? Farvel. Nej! Hvor er du deroppe? Ja, hvorfor kan jeg ikke se dig? Hvorfor bliver jeg ved med at falde ned? Fordi du er dårlig. Siger du? Ja.
Bare rolig, jeg redder dig. Jeg slår dig ikke ned, jeg slår dig ikke ned. Jeg må op! Stop! Jeg tror, du sagde, du ikke slår mig ned. Jeg tror da ikke op og kastede dig ned. Jeg dør, jeg stopper. Ja, nej! Jeg er jo! Hvis du vinder det her, så sniffer jeg dig. Jeg spiller rundt. Det er hvad du får for det. Jeg vandt stadig. I don't give a fuck. Min promoklat, giv mig den. Farvel, Arthur. Suicide time. Jeg brugte den som en boost. Jeg tror ikke nedad. You can. Mufasa. What? Jeg har ham, der dræbte Mufasa. Men dræbte du Mufasa? Ja. Du var ikke ned igen. Er du død? Nej, jeg er stadigvæk i live. Åh no! Åh nej! Lad mig være fred, Arthur! Jeg vil ikke dø! Du skød mig ned! Farvel! Du dør! Jeg overlever det i det mindste. Hvor jeg fucking filmer? Kommer nu! I am Mufasa, and you can! Hiya, bitch! Du er Mufasa, og jeg har der fucking drikker op. Yeah! I am the killer of Mufasa. Kom her, din lille abe! Kom her, du skal drukne med mig! Nej, jeg vil! If I'm going down, you're going down with me, boy! Kom her! Kom her, boy! Jeg har dine fødder! Nej, kom her! Du kommer ned nu! Kom her! Du skal ned med mig! Du skal... Hvorfor bliver... Nej! Efter dig! Hiya, bitch! Haha, vi kæmper i vandet! Jeg er død! Ja, jeg vandt! Jeg slår mig bare væk. Du er en skovl. Den tager jeg. Du er en pup. Jeg bunker dig. Hvad? Nej, jeg Oh my god! Nah, bro. Væk med dig, bitch! Hvor er du? Du er i vandet, bare så du ved det. Hvad er jeg? Nej, du er i bitch. Nej, du skal ikke have flere lorte! Nej, bro, please! Jeg har en 10-tons hammer! Du er stadigvæk til dig! Kom her, du skal dø. Hvor er du? Hvor er jeg? Hvad sker der? Hvad laver du? Du er nede ved en af de der missilsteder. Åh nej, lad mig komme ud! Nej, jeg var på den! Okay. Den næste missil, der kommer, går jeg op på. Hvor er du? Jeg er nede i vandet. My name is Mr. Shadow. What the? Du har en invisibility potion. Jeg var sådan, hvad er det der? Bro, lad mig nu bare gå op og flyve. Lad mig nu bare kunne flyve. Nej, kom her. Du finder mig aldrig noget. Farvel, Chris! Åh nej. It's me, bitch! Pow! Jeg er breakdancer, bro. Jeg breakdancer på dig, hvis du ikke smutter. Bro, hvad laver du? If I'm going down, you're going down with me, boy. Come here. Ow! You're going down with me. Nej, hjælp mig. Help me. Jeg kommer efter dig. Goodbye, cruel world. Pow. Jeg ser dig bare, mens du er død. Bro. Jeg
Jeg kan egentlig godt lide dem. Ja, men okay. Men hvad så? Det var den video for i dag. Hvis du gerne vil se flere videoer, så husk at like og subscribe, og vi ses i næste video.